Så kører vi altså runde 2 af Topps Chrome UCC 2526. Og se om vi kan slå sidste gang. Rookie-kassen. Jeg tvivler, for det var altså en ret voldsom kasse. Men jeg håber det, så lad os da prøve. Ja. Det er Hobbybox igen. Med den garanterede autograf. Men ikke garanteret en god autograf. Men vi håber, vi krydser fingre. Vi krydser fingre for et case. Vi krydser fingre for en fed auto, ikke? Lidt. Hvad skal vi have? Skal vi have noget... Jeg mener meget lidt af. Skal vi det? Kunne vi få... Eller skulle vi prøve at åbne en rød? En rød kunne være sindssygt. Det har jeg endnu ikke åbnet i sådan en her. Eller noget som helst for den sags skyld. Men lad os da bare kaste os ud i det. Hvor skal vi lægge dem her? Skal vi have dem herovre? Lad os få dem herovre. Så rydder det ikke så meget i kameraet. Sådan der. Det ser sgu rodet ud. Det må I leve med. Vi åbner. Første pakke kører vi. Vi starter sgu lige med en bagmand. En Olivia Boast. Er der andre ting? Nej, der er ikke andre ting. Men det er fint start. En Franco også. Flot. Og en Wisdom Mike. Og en Bremer. Rookie ligger vi sig selv. Og vi smider da lige ham her i en lomme. De her bagmands, der ved man aldrig. De kan blive rigtig fine med tiden. I hvert fald super flotte. Okay, der er noget her også. Nej. Det er ikke rigtigt. Det er simpelthen ikke rigtigt. Jeg kan se det i grå på siden. Og jeg kan se, der står Max. Det er voldsomt. Det er fuldstændig sindssygt det her. Altså ikke nok med, at vi får Wonderkid med Job. Vi får Max Doman i en Helix. Det er ret sindssygt. Det er ret sindssygt. Hold nu op. Ja, så falder du altså lidt, Leoni og Hugo Larsson. I falder altså lidt til jorden her. Det her pull, det er... ja. Det er sindssygt. Den er jeg lige lidt ekstra forsigtig med. Prøv lige at se det. Prøv lige at se det her kort. Der er altså voldsomme forventninger til ham her. 16 år. Premier League vinder. Champions League finale. Og nu sidder jeg med ham i hånden. Det er det, man kalder en Chase Rookie. Jeg ved selvfølgelig ikke, hvad værdien er det her, men jeg kunne forestille mig, at det er voldsomt. Men jeg ved det ikke. Jeg tror bare, vi lægger ham her. Der ligger han rigtig fint. Og så skal vi da også lige have Joe i en lomme her også. Det var en rigtig god start på en forhåbentlig rigtig fed kasse.
Den ligger i hvert fald hårdt ud. Hold nu ferie, mand. Der ligger nu lige se her. Halløj, mand. Kan vi altid bruge. Ja, der er ikke det store. Der har vi en Doku. En Kenan Yildiz. En Vini. Nej, fedt. Og en Olise. Altså, skulle man spille 4v4, så er det her en ret fed kasse. Hold op. Eller ikke kasse. Æske. Valverde. En af mine yndlingsspillere. En Bruno, undskyld. Den falske Bruno, men det er fint. Samu. Og også en meget, meget fræk spiller. Nogle gange så springer jeg sgu lige over udtalen af navnene. Hvad har vi? Det er fuldstændig sindssygt, altså. Max Doman, Felix. Den glæder jeg jo altså til at slå op. Duave Refractor, ja tak. Ham kan jeg jo sindssygt godt lide. Jeg tror altså virkelig, der er noget fremtid i ham. Esse, også god. Goriasi, score mål. Og så den forkerte gæk rookie. Vi vil have Carretas. Vi vil have Carretas. Der har vi din Højsen Wonderkid. De er altså ret fede, de her Wonderkids. Jeg synes, det er et lækker design. Jeg kan altså virkelig godt lide det. Der er noget om bag ved ham her. Skal vi lige lægge dem herned. Der har vi en Doku og en Marcus Thuram, fordi det spændende ligger her om bag. Hvad har vi her? Nummereret til hvad? Noget PSG 299. Det er lige højt nok, men lad os se her. Er det signeret? Den er ikke signeret. Det er Marquinhos. Ham tager vi. Vi tager en Marquinhos. Champions League vinder, halløj mand. For anden gang. Ham kan vi godt lide. Marquinhos, op med dig. Jeg er en af verdens bedste forsvarsspillere, hvis du spørger mig. Det bliver spændende at følge ham til VM. Det er bare Brasilien for den sags skyld. Og en Refractor Harry Kane. Så sidder man og krydser lidt fingre på, at han retter med Ballon d'Or, ikke? Fordi så er der noget buyback. Bernardo Silva. Og så har vi også Jando. Også en spændende spiller for PSG. Står nok lidt i skyggen af alle de andre stjerner, men super fed. Spændende rookie. Han kan præstere, om han kan finde plads på holdet. Ja, du kommer herop. Jagter stadig i autoen. Det er fint med lidt suspense. Bestilte vi ikke en Jamal? Ja, det er måske også lidt for meget at bede om en Helix dagmand. Men Power. Mohamed Kudus. En Gravenberg. Kevin De Bruyne. Og en Rafinha. Helt okay.
Endnu en refractor. Den her gang Martinelli. Ikke lige min yndlingsspiller. Men det er en refractor. Claudio her. Så skal vi en tur til Strasbourg. Og vi slutter af med Bellingham i United, skulle jeg til at sige. Ja, det vil jeg da håbe. Men det er jo Real Madrid. Det var vist lige en drømmetanke, der lige tog over der. Bellingham tilbage til England. Eller tilbage. Han spillede mere i Dortmund, men han er jo engelsk. Afkomst. Lad os se her. Ui. Så har vi Mr. Thierry Henry med på silence. Fedt design. Hvad har vi? Vi har også en grøn frækkert her. Hvor skal vi hen? Skal vi til Betis? Så håber vi ikke, den er signeret, vel? Er det en disco? Nej. Kigger vi lige hurtigt på en Martinelli on Future Stars kendte. Hvad er det? Hvem er det? Er det ham Pablo Garcia der? Ham har jeg trukket så mange gange. Hvad er den til? 99 er den signeret. Den er ikke signeret. Det er heller ikke Pablo Garcia. Det er Cucho. Jeg har bare Betis PTSD med ham. Jeg har trukket ham så mange gange. Fedt med Thierry. Dejlig spiller. Spillede bare for et forfærdeligt hold. Og så har vi en Cucho på 99. Det er da fint nok. Ligger vi op ved siden af her. Men den her, den shiner stadig som top. Den bliver svær at slå som top-pullet i dag. Den bliver altså svær at slå. Endnu en Kane. Okay. Der bliver altså trukket lidt Harry Kane i dag. Jeg troede lige, det var et eller andet, men det var bare en Future Stars. Og så en Dumfries. Og her om bagved ligger der en Ben Parkinson. En Harry Kane mere skal han ikke lige i en lomme, hvis han nu går hen og vinder Ballon d'Or. Jeg spår ham fine muligheder. Men er Dembélé måske? Er han favoritten? Eller Kvaratskhelia? Efter de har vundet Champions League. Kvaratskhelia er selvfølgelig ikke med til VM. Mener jeg. Nå. Ndoku. Der er noget her. Og der har vi Cucho igen. Og en Dest. Der er noget grønt her igen. Hvad er det? Hvad er det? Vi skal en tur til City. En 99'er, og den er signeret, den her. Okay, hvad kunne vi tænke os? Vi kunne vel godt tænke os Haaland, kunne vi ikke det? Shaki. Ham her, han er en kort overhovedet. Lad os tage suspensen her. Det ligner ikke en Haaland. Okay. Den tager jeg. Det er måske all-time GOAT of Manchester City. Sergio Aguero. Det er jo en fuldstændig sindssyg kasse, det her. Aguero. Max Doman. Aguero til 99? Jo, hvorfor ikke? Det kan godt være, at man holder med United, og han har udlagt Uniteds drømme.
mere end en gang, men jeg tager ham stadig. Så fandt vi vores signering. Soslej. Ham kender en, der godt kan blive glad for. Det er ikke mig. Mbappe og Solanke. Ej, stop. Stop nu. Stop. Det er jo Don Diego og Maradoni. Det er altså skørt, det her. Julian Alvarez, Phil Foden og Jean Døjer. Vi skal også lige have Maradona i en lomme. Skal vi ikke det? Alt andet vil være respektløst. Lige meget hvad man får med ham. Jeg siger, altså. Det er altså ikke dårligt, det her. Og der er stadig en masse kort tilbage. Man tør jo næsten ikke håbe på mere. Det gør man godt, men... Refractor, Mario Götze. Enrico. And the GOAT, Anthony. Og en rookie i Gil Fernandez. So far ingen Jamal, men jeg tror godt, vi kan være tilfredse med det her alligevel. Jeg vil sige, har vi overgået den forrige kasse? Det vil jeg lige skal sige, at det er der vist ikke nogen spørgsmål om, at det har vi. Har vi ikke det? Der er en Mini Junior her. Nu kender jeg en, der bliver glad. Miles Lewis Skelly. Kudus. Der var Carezas. Carezas har vi altid i en lomme. Ham spår jeg jo en stor fremtid. I lomme med ham. Og Vini, du skal også i en lomme. Du skal bare opføre dig ordentligt. Bliv nu bare venner med Mbappé. I er gode sammen. I kan godt. Vi har 4 pakker endnu. 4 pakker tilbage. Den så godt sammen. Og vi drejer en Hugo Ekitike. Det er det, jeg får. Patrick Slag. Det er altså så fjollet. Det er vendt på hovedet og hente Santos og igen. Og en Julia Brandt. Væk med jer. Der er 3 pakker tilbage. Kan der være mere guf i denne kasse? Whoop. Vi starter med en refractor. McKennie. Frimpong. Der var en Haaland, og der var en Gavi. Op med dig. Så er der altså 2 pakker tilbage. Og næste var Wonderkid. Ja tak. Hvorfor ikke? Jeg synes altså, jeg er god til at trække Estavao. Og så kommer der lidt her også. Vitinha og Jota. Hvad har vi her? Vi skal til Arsenal. Hvor langt skal vi hen? Vi skal 2,99 Arsenal. Ej, stop nu. Halløj, stop lige. Hvad sker der?
Jeg ved godt, det er en 299'er, men stadigvæk. Hold lige op. Hold lige op, Max. Du er god ved mig i dag. Du er rigtig god ved mig. Det er sgu lidt kan vi sige, det er rookie-kasse 2,0 i dag. Det er lidt som om, at det skal vi bare gøre bedre. Sidste kasse, den var fin. Det gør vi bare lige lidt bedre i dag. Der har vi ham, Pablo Garcia. Jamen, jeg kaldte den. Han skal bare med hver gang. Elliot Anderson, Cole Palmer og til sidst Tavernier. Ja. Jamen altså. Fy for en skefuld. Det var altså flot. Du kommer lige herop. Vi kører Marquinhos til 299. Og den hæver vi med, gør vi det? Cucho til 99. Så der hæver vi til gengæld med en Max Doman til 299. The GOAT, Sergio Aguero. Og til sidst. Prøv lige at se et kort, mand. Føj. Det var rookie-kassen 2,0. Og nu har jeg åbnet. Hvad har jeg åbnet? 4 hobbykasser. Og hvis jeg gav den anden 7, så tror jeg næsten godt, at jeg vil give den her 8 eller 9. Jeg tror faktisk, jeg vil give den 9. Og for at få en 10'er, så det er jo bare en super refractor, eller hvad hedder det? En one of one, lad os gå med det. Voldsomt.